helt fantastisk hjørnespark. Og det der er, det er jo selvfølgelig, at vi har USA'en af dem. Og det viser jo, at de gør noget rigtigt. Vi kommer op på den sidste del af banen, og de er nødt til at give os alle de der hjørnespark. Jeg aner ikke engang statistikken på det. Det er ikke alle, der har været lige gode, men der har været nogen, der har været helt fantastisk gode. Så det er godt. Hvis vi prøver at kigge på det, og det er den eneste ting, som vi lige skal finde ud af. Det er jo sådan, at de ligger og mandsopdækker Pernille, og det de kører. Men hvis vi prøver at kigge lidt her med vores opspil. Så kan I også se, at de ligger dels dækker Pernille. I kan også se, der er et kæmpe rum. Og det var lidt det, jeg sagde til dig, Sanne. Du kan godt afvente lidt, måske at komme herover, hvis der kommer en vending af spil herover til, at afvente det her. Det er også, så vi ikke med det samme lukker ind. Og det er lidt det samme lake, hvis det er over modsat. Så hvis der ikke er for stor afvente, hvis der ikke er for bolden her, så er der en dybende lang vej derop. Og så er de kan nå at sideforskyde, så vi skal have lidt kortere afstand. Så en midtbanespiller, der lige falder lidt ud på siden, som kan spille bolden videre. Så tror vi også lidt på, så kører det åbent sig. Og det betyder, at Pernille går lidt højere op, fordi hun har hende her. Jeg ved ikke, om hun går med på hotellet i nat, men herop. Og så kan det være, at der kan være nogle kanaler op til jer tre, således hvis I behøver, nogen har de positioner. Og så skal den jo gerne, så må I også spille op i det, selvom de har en rundt. Altså det er jo masser. Så spiller den op der, nogle gange. Altså det kan godt være, at der er nogle gange, vi spiller den ud. På kant, som vi har gjort, men det kan lige så vel være, at vi kan få spillet helt derop til, og så holder I så bare fat i bolden. Okay? Så det der, prøv at kigge på det, og så stadigvæk hold gang i spillet. Det bedste er de korte afleveringer, det er lidt det der med, når vi spørger, så er den lange aflevering til Nico, så sideforskyder hun. Så det bliver sådan lidt let, og så får vi en mod en, der også har været helt fint. Slet ikke det. Men vi forsøger, om vi kan optimere den del af det. Og hvis Sanne hun rykker herud, Nico, så er klart, så er du oppe på sidste linje. Hvis K, så er Svava oppe på sidste linje. Og så er det jo et fint vej, når du kommer op eventuelt. Svava går ind, når vi er helt deroppe over dig. Du må gerne komme med. Jeg synes nemlig også, når vi får en spilvænding, og altså jeg ligger lidt mere centralt, der er nemlig rigtig langt ud til Svava, og der ligger hun egentlig bare lurer. Ja. Så jeg ved ikke, kan hun droppe lidt altså vil I holde Svava højt? Nej, så må hun selvfølgelig gerne komme ned og få bolden. Ja. Og så er vi over og støtte hende, ikke? Sådan lidt, så man kan spille bandespil. Jeg synes bare, når jeg så får bolden, jeg synes, at vi mangler lidt flere spilkombinationer over venstre side. Jeg føler, at mig er veje mod ret mange. Og det er jo derfor, vi siger, at Kay, hun kommer over. Ja. Okay? Okay. Okay, der må du gerne ligge på den anden side af linjen, så du egentlig kan få den fra Svava ind. Hvor er det hun? Så du bare lige lægger en tand højere op i linjen, fordi så kan Svava lige ved dig, så bande også rundt om hjørnet. Så 3-0, og vi fortsætter bare. Det har været helt fint. Okay. Slap lidt af, og så går vi klar til anden halvleg.